Hamborg Fjord eller Bækvig. En god en. Skæl, men det er fedt med fedt på 1,5-2 kilo. Fin fisk på en 1,5 kilos penge. Jeg snakkede også med en irlænder. Han havde set filmene på YouTube, og så ville han jo prøve landet hernede. Han fisker altså mest i Eltangvig. Han fangede en på 55-60 cm, helt knaldende, lynende blank. Han valgte at sætte den ud igen, fordi han syntes det var lidt for meget for ham at spise alene. Men det er sgu bare i orden. Knækker bræk til jer.